sagde du gamle, det blev jo aldrig som i de gamle dage. Nej, der var da liv og larm. Kan du huske, du gamle, når vi sådan satte i midtpausen, du ved, og så de unge piger, de cyklede forbi på vej til stranden. Ja, og bag den, så de lavet op i sommerkjolen. Ja, det var godt nok før, der var noget, der hed Gigestranden. Sætter jeg så i min stol og stråler som var jeg en sol. Til trinerne hvor sværger og lærger gav de må på en ny karriere og danse lige i min smag. Succes vil komme en dag, ja det vil jeg da håbe og råbe. Claus Elming, hvor blev du af? Og det er jo alle de mange gamle mennesker, vi har herovre, der gør, at kommunen altid mangler penge. Men det er jo også fordi folk, de er begyndt at blive ældre og ældre. Ja, har du dit sko gummibøv? Har du da tænkt, har du hørt nogen, der blev yngre og yngre? Men, post. Så er jeg faktisk gået i gang med at tænke over, hvad der sådan skal ske med mig i hjælpegang, hvor jeg har levet. Er du ikke det, Karl? Nej, det var du skulle tage en levebro med. Ja, jeg mener sgu da ikke med mig, men der i stedet for fanden.